Så klokken lige ved at være 4 morgen. Jeg har lige stoppet med at spille computer. Og jeg uploader noget video fra i går, min aftensmadvideo, hvor jeg laver pølser og kartoffelmos, og så har jeg lavet den der dag 53. Den er ved at uploade nu. Og så har jeg en 11,5 times gameplay video fra det der Cities Skyline, som kommer. Men jeg vil uploade en anden en, som er gået stå. Jeg vil lige ønske jer en rigtig god mandag, god uge. Jeg står op nok alligevel kl. 9. Jeg sætter mit vækord kl. 9. Men yes. Men godnat herfra. Det var godt nok en kort video. Skal vi lige lave den mere? Det var godt nok lidt kort. Jeg har så set haft en ok weekend. Jeg har ikke været ude rigtig at gå. Det har jeg ikke desværre. Men jeg har hygget mig med at sidde og spille det der City Skyline, hvor jeg så spillet på min kæmpe by, som jeg kalder Gig City. Jeg har fået op på 230.000 indbyggere, og så har jeg startet nogle mindre små byer. Så. Men der sker ikke så meget i det spil, og nu skal jeg også lave noget andet noget end at sidde ved det. Nu har jeg prøvet det. Jeg sidder der 40-50 timer nu. Jeg har kommet mere ind i spillet nu. Det er faktisk godt spil. Det er faktisk godt, jeg vil spille sådan mere. Men jeg skal have nogle af de der udvidelsespakker, så man kan få noget med noget vinterlandskab, og man kan få noget med noget koncert og nogle forskellige ting, som koster en masse penge. Jeg tror, jeg vil købe den der med vinterlandskab først, og man kan bygge sådan en vinterlandsby i bjergene med noget sne. Det kunne da være meget hyggeligt. Yes, det er så min dag 54 af min YouTube-channel. Jeg vil gå i seng og sove på timer. Jeg er nok op igen kl. 9. Det gør jeg, så må jeg lige sove 10 på, det kan sove godt. Skal vi ramme 22. Yes, god ny uge, god nat og sov godt.